Så sidder vi faktisk i en bus. Vi har været så heldige at få billetter ud til det, der hedder NASA Causeway, som er det aller tætteste, man kan komme for at se afføringen som offentlig person. Det havde vi ikke regnet med, så vi har været meget heldige. Den er derude på rampen. Står alle folk. Så er vi her på NASA Causeway, hvor vi var så heldige at få billetter til. Og der ser vi rumfærgen Discovery stå derude i horisonten i cirka 6 miles afstand. Klart udsyn. Vi venter på raketten, den bliver fyret af om cirka 50 minutter, ikke? Discovery. Og der er rimelig mange mennesker, der står og venter på det her. And the ground launch sequencer has been initiated. All countdown functions now automatically controlled by the GLS computer located in the firing room integration console. And we have a go for auto sequence start. Discovery's onboard computers have primary control of all physical critical functions. 20 seconds. 20 sekunder. Present water system has been activated, protecting Discovery and the launch pad from critical energy waves. Go for main engine start. Så. We have main engine start. Kig. Så. And the final liftoff of Discovery. Ej, hvor er det flot, hva'? Wow! Prøv at se! Prøv at se! Åh, nu kommer lyden! Kan I høre lyden? Ej, hvor vildt, mand. Prøv at høre. Det lyder som tordenvejr, hva'? Kan I se det, drenge? Ej. Ej, hvor er det vildt. Kæmpe røgskyer. Kan du huske, det var det, vi sad i simulatoren, Mathias? Sejt, mand. Ja, man kan kun se ild og røg. Nu er den meget, meget højt op i luften, ikke? Jeg kan ikke engang se en trækker. Nej. Lige om lidt så går sideraketterne fra. Ja, så bliver raketterne, så skal de ud med faldskærm. Er det den, er det en blander? Nej, det er langt væk ude i Atlanterhavet. Er de allerede der? Prøv at se, den er helt deroppe. Prøv at se, du kan se ilden stadigvæk. Du kan se ilden stadig. Hvor er det vildt. Øj. Nu har du skyder det, mand. Så, nu skyder den fra. Se, så falder de ned, raketterne. Se. Nu kan vi ikke se rumfærgen mere. Nu kan vi kun se raketterne, der falder ned. Hvorhen? Kan du ikke se det lysglimt? Se, højt oppe af himlen er der noget, der falder ned. Så falder ned. Helt deroppe. Ja. Oh, that's the Sejt, mand. Det er det mindre end det her. Jeg snakker med.
kan vi ikke se. Drenge, var det bare sejt at se en raket, hva'? Det var rigtig sejt. Det er også rigtig sjældent, altså. Ja, det er meget sjældent at se det.